toget til Københavns hovedbanegård kører fra spor 2 om få minutter. Københavns hovedbanegård. Togets informationssystem vil orientere om rejsen undervejs. Vi ønsker alle en behagelig rejse. Thank you.
Næste station, Hedehusene. Thank you.
Efter et kort ophold fortsætter toget imod Roskilde. DSB og togets personale håber alle har haft en behagelig rejse.